Hej så alle sammen og velkommen til en video. I dag der spiller vi simpelthen endnu en gang inde på Hypixel. Og vi har endnu en gang den her pack på. Og vi spiller inde på Blitz Survivor Games inde på Hypixel. For anden gang sagt nu. Og det er et slags Survivor Games. Jeg har fattet, har jeg nogle boxes. Jeg har en Mystic Box. Skal jeg åbne? Er du klar? Hvad får jeg? Jeg gætter banan. Common wink, nej, wink emote. Wink emote. Collected builds. Emotes. Dance emote. Okay, så vi prøver lige at gå ind i emote. Emote. Og så wave dance. Der sker jo ikke noget. Emotes. Click to select. No. Men den kommer ikke frem hernede. Emotes. Wave dance, og så har vi page 2. Nå, det er fordi jeg allerede har et hoved på, det er sikkert derfor. Nå, nu går vi i gang med Blitz Survival Games, eller altså game. Den der flest i, det er den her. Det er normal mode. Kit effective. Jeg har kun speed. Journey speed 2. And 1 health. For 20 sekunder. Og et liv. Et liv. Er det det, de mener? Jeg har ikke et liv. Det tror jeg simpelthen ikke her. Kit select. Archer. Skal vi tage Archer? Knight. Speed. Okay. 10 seconds. Vi går efter den der kiste. Jeg har min PP på, så det ser måske lidt bedre. Okay, er du klar? Det er væk nu. Jeg gider ikke mere. Det er altid inde i midten, der skal fighten. Vi følger efter ham der. Vi følger efter ham der, som følger efter hende der. Op og så. Backstab! Og hans... Hvad? What? Et combo? Dude. Lad være. Han er meget bedre til PvP end mig. Jeg skal tage et game til. Det gik ikke så godt, det der. Nå, men der er 30 sekunder til det starter. Det er meget fint. 24 sekunder. Imens. Hvis jeg kan lige snakke om. I går. Nej, 2 dage siden. Der fik jeg en e-mail. Og den e-mail var. En eller anden har subscribet. Tusind tak til dig. Og det var bare det. Og nu begynder vi. Lol, det gør vi faktisk. Okay, er klar? Så er det time. Kit Knight. You have chosen the Knight. Kit, you will get items 3 sekunder efter gamet starter. Nå, så det er derfor den er ged. Okay. Jeg ved ikke om jeg skal gå efter. Kom nu. 10 sekunder. Get kits. Dude. Ja, okay. Det er bare skridt nu. Vi kan lige dræbe ham der, duden. Fordi hvorfor ikke? Sådan, han er død. Videre. Det her, det er bare masse mor lige i starten, jeg havde. Det der ikke er sjovt til lige i starten. Ham der duden. Han har ikke noget våben. Dude? Er du ensom? Har du ikke noget våben? Dude. Lad mig dræbe dig! Du er mega irriterende. Wow, hvor funny. Okay, dude. Der er det væk. Hvad er det der? Nå, det er en pil. Nå, det ser underligt ud, det her. Vi får de timer, det her spil. Det kan jeg ikke lide. Fik jeg noget armor? Nej.
Teaming! Det må man ikke i Survivor Games. Det er lige det band. Jeg har recordet det, dude. Jeg har på rec, at I timer. Det er lige band, det der, altså. Jeg kan faktisk godt få dem til at band. Hvis jeg kontakter. Hvis jeg skriver på deres forum, og så sender linket til videoen, og så... Ja, så siger de skal bladre derover, og så kan du se de timer. De er jo direkte... Det er ikke hacks, men det er teaming, og det må man ikke i det her split Survivor Games. Hvorfor ved jeg ikke for Blitzstar? Har jeg fået et eller andet mega overpower? Det er bare, jeg kan slet ikke finde nogen kister overhovedet. Nå, hvis man dræber nogen, så bliver det kogt mad. Det er jeg meget glad for. Så skal jeg bare dræbe dyrene. Det lyder måske lige rimelig. Dudes! Lad nu være med at team! Det er freaking ikke lovligt at team i det her spil. Okay, lige... Okay, ja. Så, hvad? Jeg taber, fordi de teamer alle sammen. De er jo alle sammen teamere, altså. Lad være. Lol, der står alt det der, for man ikke kan se deres name. Det er da meget smart. Jeg ved ikke hvorfor. Det er for man ikke spotter. I don't know. I don't know. Men jeg kan jo skrive. Og så kan jeg sige we send, fordi jeg kan se. Fordi jeg skrev i chatten. Hvis jeg skriver i chatten, ikke? Så står der også Melvin 12. Men når man team invite username to team up. No. Så det her, det er når man skal spille med venner. Og jeg bare har for. Oh my god. Det er super det her. Det er super. Skråstreg. Team. Der. Der var... det er mig. Så var det derfor, der var mange der teamede. Yeah, dejlig gear. Så er jeg endelig givet op. Jeg har faktisk sidste gang der nåede jeg kun at spotte en kiste, så døde jeg. Det var da troligt. Der er en kiste her. Hvad er der her? Og der er nogle ting her. Godt kunne bruge. Ej, lad være det ud. Jeg har en fiskestang. Er jeg ikke bare sej? Jeg vil helst ikke at lege med dem. Så jeg kan lige så bare gå væk fra dem. De var derovre. Så jeg skal op på det her bjerg her. Der er noget godt over på det her bjerg, hvor jeg kan mærke det. Nej, der er team. Lad være. Vi skal faktisk have den kiste. Det var da utroligt. Jeg får alt muligt ting, altså. Jeg tog. Glemte jeg søst. Oh my god. Jeg glemte at tage andet kit. Nu har jeg en boom med unbreaking. Det kan jeg virkelig bruge til meget. Players tilbage. Der er 10 teams. 10. Jeg vil også i team. Eller hvad, jeg er bare et... Der er noget specielt herovre. Nå. Ja, der står bare... Det er skjult kiste. Hvad? Okay, lad være. Lad være, dude. Jeg har jo ikke nogen ting her. Jeg ramte ham. Yeah. Ej, prøv så. Den her video, den kommer slet ikke op, dudes.